Så ja, nu har vi den her andengradsligning, og det ser meget uoverskueligt ud, men her kan vi kan aflæse koefficienterne ved at for eksempel at gange den her parentese ud, den her parentese ud, og den her parentese ud. Og så kan vi lægge det hele sammen, og så kan vi få koefficienterne foran t-hjernen. Og det er så vores a-værdi. Og det samme kan vi gøre med vores b-værdi. Hvor vi kigger på det her med, det her med, og det her med. Og så skal vi aflæse b på den måde. Og så c, det er jo så vores konstante, og der lægger vi bare alle tallene sammen. Og finder c på den måde. Og det sætter vi så i hjemmen. Først finder vi så diskriminanten, når vi skal løse alt det her type, når vi skal finde c. Den er jo givet ved. Og vi har jo lige aflæst vores forskellige værdier for a, b og c, og det sætter vi så i den her ligning. Og så, ja, indsætter vi til sidst for at finde c. I den her form. Ja, og på den måde så kan vi finde enten 0 værdier af t, 1 værdi af t, eller 2 værdier af t, afhængig af om diskriminanten er negativ, 0 eller positiv. Ja, hvis den er negativ, så får vi nogle værdier af t, og på den måde får vi et skæringspunkt. Og hvis d er 0, hvis diskriminanten er 0, så får vi en enkelt værdi, og det vil sige, at linjen den tangerer kuglen i et punkt, og på den måde har vi et skæringspunkt, og hvis det er positivt, så får vi 2 skæringspunkter. Vi skal selvfølgelig indsætte vores t-værdi ind i vores parameterfremstilling, som vi har overstået her. Ja, og så når vi har indsat den, så kan vi så få vores skæringspunkt eller punkter afhængig af, som sagt, om der er flere t-værdier eller ej. Hvad hedder det nu? Hvis så kommer vi med et regneeksempel, og det er regneeksempel, det står på mørkømmetik. Men i hvert fald, så har vi på cirklen, kuglen og cirklen, så har vi centrum, og vi har en radius, og så på linjen, så har vi et punkt og en retningsvektor. Og vi starter så med at opskrive kuglestilling. Okay, og så kan vi også skrive linjens parameterfremstilling. Okay, og så ved vi, at hvis vi putter, hvis vi opdeler parameterfremstillingen i x, y og z koordinater, så kan vi indsætte den i kuglens ligning, og det gør vi så. Og så kan vi gange alt det her ud. De her 2 parenteser, dem kan vi ophæve med den minusparentes, så skifter de her ind i fortegn. Og det her den plusparentes, den kan vi bare fjerne. Og så kommer det til at stå
selv om iPhone. Det er perfekt. Okay, så kan vi få den for dissonanten, som er det er faktisk også noget smart. Så vi laver foran for tv-delen i stedet for. Sådan er. Okay, så det putter vi ind i vores mening. Hvor der står på det sted. Og så kan vi sige minus 6 plus minus. Okay, jeg kan lige stå der. Så. Ja, nej, de giver nemlig dumt her. Men det, ja, det er også 84. Ja, okay, så hvis vi fortsætter hernede, så det vil sige, at den ene t-værdi, den kan være minus 6 plus kvadratroden af 84, og 4 kvadratroden af 84, det er så 9,17 over 12, som så giver 0,26, og så har vi anden t-værdi, det er så minus 0,17 over 12, den giver 1,26. Vi putter den ene ind i vores formidlingsomstilling, fordi at hvis vi putter 2 ind, så kan vi det. Og så så var 0,26 vores ene t-værdi, som vi så tager 1, 2, 1. Ja, og det får vi, og så får vi et punkt, som er skæringspunktet, der hedder meget fint tal. Så, det var det tal. Og sig, hvad det man gør det sammen med eller og det gør man så også på den anden til, hvad det er jo